Cecilia har altid sagt, at ens venner er med til at afspejle, hvem man er som person. Og ja, det er derfor, jeg i stolthed kan sige, at jeg har nogle rigtig gode venner. Og jeg tænker, hvis jeg skal spejle mig i jer, så må jeg jo trods alt have gjort et eller andet rigtigt, siden jeg kan stå her med Cecilia i dag. Der må jeg sige, godt arbejde, kammerater. Og jeg kan virkelig ikke komme til at tænke på, hvor heldig jeg er for at stå her i dag sammen med dig. Hvis man er i tvivl om, hvilken type menneske du er, Christian, så kan man tage at kigge på dine venner. Du har en rigtig stor og alsidig vennekreds, og fælles for dem er, at de er nogle gode hoveder, de er lojale, og de holder ved. Og netop det, synes jeg, siger rigtig meget om det menneske, du er, for det er nogle kvaliteter, jeg også ser i dig. Jeg må sige, at jeg er umådeligt stolt. Og her er jeg 100% sikker på, at det taler jeg også på mors vej. Umådeligt stolt over den person, du er blevet til. En personlighed, der lå i kortene, fra at du var helt lille. Cecilie, den omsorgsfulde storesøster. Den samlende Cecilie, der udviste ønske om, at vi skal alle sammen. Du har støttet mig siden dag 1. Jeg værdsætter det mere end du aner, at du giver mig plads til mine drømme, og jeg håber, du ved, at jeg også giver plads til dine. Du har altid givet mig mod, og jeg vidste, at jeg altid kunne finde ro, når jeg kom hjem. Vi har lært at værdsætte de små øjeblikke og finde styrke i hinandens arme, uanset hvor vi er. Og du skal vide, at jeg værdsætter din støtte, og jeg har aldrig været i tvivl om, at det ikke. Når vi to er sammen, så føler jeg uanset hvad, vi skal nok klare det. Efter det mest vanvittige udskillingsløb, så kom du igennem nåleøjet og blev optaget på flyvehugget, som siger sådan. Vi var meget stolte forældre den dag, og stoltheden er ikke blevet mindre med tiden. Tværtimod. I dag er du blevet modnet, du har dine egne mål, og jeg synes, du har udviklet dig som et rigtigt mandfolk på en god måde. Cecilie, når jeg tænker tilbage på vores liv sammen, så kan jeg undgå at blive overvældet af taknemmelighed. Vi har delt så mange minder og oplevelser sammen, og jeg har altid følt mig utrolig heldig over at have dig som min storesøster. Som du også selv sagde tidligere i aften, så kom jeg for nogle måneder til at sige, at jeg ikke lige havde regnet med, at det var dig, jeg skulle giftes med. Men sandheden er i virkeligheden, at hvis jeg dengang for 10 år siden, hvor vi mødte hinanden for allerførste gang, havde vidst, at det var min kommende ægtemand. Hamrende flotte ægtemand, der stod der og insisterende hæv mig i benet og gerne ville danse, så havde jeg formentlig sagt ja til den dans. På gåturen her i livet vil jeg passe på dig,
og jeg vil ære dig. Jeg lover dig at være der for dig i de gode tider og de dårlige tider. Både i godt og i dårligt vejr. Og jeg vil støtte dine drømme og mål, som du støtter mine. Der er ingen tvivl om, at mit liv helt sikkert er lettere og bedre og sjovere sammen med dig. Når vi går på vores lange gåture, så minder det mig om, at hvordan vi som ægtepar skal støtte hinanden i vores livsrejse. Vi går af sammen livets små stier, og uanset hvor vi måtte komme hen, finder vi vej.